Jeg hedder Stine Sara, og det er med allerstørste fornøjelse og meget stor begejstring, at jeg skider i jeres sofaer. Nej, det gør jeg ikke. Men det er med meget stor begejstring, at jeg byder velkommen til Psykiatriens indsamlingsshow og 2020. Jeg vil være jeres vært, når vi i løbet af december endelig giver mikrofonen til en af de 500.000 danskere, der enten selv er ramt af psykisk sygdom, eller er pårørende til en, der er ramt. Fordi når en person er ramt af en psykisk sygdom, så bliver hele familien ramt. Jeg har en cykel. I hverdagen er psykisk sygdom ofte familiernes og den enkeltes kamp mod bedring. For at skide. Nej. Jeg håber rigtig meget, at du vil hjælpe os med at gøre indsamlingen til en succes, Kelly. Og være med til at bryde tabu om psykisk sygdom. Du kan støtte ved enten at dele vores opslag, eller at sende en donation via sms. Og hvis du sender en donation, så kan du samtidig være med i den pick-in-samling, vi har kørende. Nej, det kan du ikke, men du kan være med i ugekonkurrencen om nogle af de sindssygt lækre præmier til mange penge, kroner og måls. Følg med fra i morgen kl. 19.30, hvor jeg skider. Nej, bare følg med fra i morgen kl. 19.30.